Vi er her i majsmarken på Fortengård, hvor at der er blevet sået efterafgrøder ud. Det er noget af det, som vi vil vise frem på temadagen om efterafgrøder den 26. september. Der er sået en række forskellige efterafgrøder ud her i majsen. Der er sået med tre forskellige teknikker, så det ligger ved siden af hinanden ned over marken her, så vi har en direkte sammenligning. Vi ser efterhånden en række landmænd, som i praksis også så efterafgrøder ud i deres majs. Men vi har set, at det har været med vækstende held, hvor godt de er lykkedes efterafgrøderne. Og det er en af baggrunden for forsøget her, hvor vi prøver at få screenet dels metoden, man så ud med, men også en række forskellige muligheder for efterafgrøder. Efterafgrøderne er blevet sået ud med en radrenser med såudstyr på, og såningen er sket på det tidspunkt, hvor man normalt vil lave den anden sprøjtning i majs. Maskinen, der er brugt, er en prototype fra Thyregod, og den vil også blive fremvist her på temadagen.